Hjerteblomst er løsligt inspireret af sonetten, men ikke til punkt og prikke. Jeg har sådan set brugt formen, men har lavet lidt hund om indholdet. Den blev simpelthen for teksttung i sonetformen, så derfor har jeg brudt den op i mindre stykker. Så hver sonet er blevet delt op i 3 små bidder. Jeg glæder mig til at præsentere jer for digtsamlingen. Den udkommer til efteråret. Og det skal blive en fornøjelse at holde en bogfest sammen med jer, når den her rigtig fine, synes jeg selv, digtsamling udkommer. Så jeg glæder mig til at høre, hvad I synes. Vi ses.